Velkommen til søndag den 29. marts. Vi skal i dag fortsætte med den undervisning, Anders startede på sidste søndag, om at løfte troens skjold. Det er anden del ud af de tre dele, det vil ende med at være i. Og jeg minder om, at der er nogle skriftsteder, man med fordel kan læse og gennemgå inden den her undervisning. De står på Facebook, de har også stået i nyhedsbrevet. Ellers så skal vi også være sammen om bøn i dag. Evangelisk Alliance sammen med Frikirkenet og den katolske kirke blandt andet opfordrer os til at stå sammen i bøn her søndag den 29. Og det vil vi bruge lidt tid på. Jeg håber, du har lyst til at være med. Og til slut i dag, der vil vi også bruge tid på at holde nadver sammen. Jeg håber, det kan lykkes, at vi har en oplevelse af, at vi holder nadver sammen. Velkommen til og god fornøjelse, og vi starter med Anders' undervisning. I vores undervisning om den kristnes åndelige rustning, så er vi nu nået til anden del af troens skjold. Sidste søndag der talte jeg om, hvad tro er. I dag så skal vi se på, hvad det er, troen er rettet imod, eller vi kan også sige det, som troen er fokuseret på. Og troen, den er rettet imod Gud selv, og ikke imod det, han gør. Jeg tror på, at Gud er god, og derfor så har jeg tillid til, at han vil handle godt imod mig og alle andre. Troen, den er altså en tillid til Guds karakter, til hvem han er og hvad han er, og dermed til den pagt, han har indgået med os, at vi er hans børn, og at vi er arvinger til riget. Tillid til pagten er afgørende for, om vores tro kan fungere som skjold imod alt det, der møder os i en ond og en usikker verden. Troens skjold, det er beregnet til at kunne slukke alle den ondes pile, står der. Men ofte så oplever vi, at pilene, trods vores tro, trænger igennem og rammer os med frygt og usikkerhed, og indimellem endda med vrede imod Gud. Problemet er, at vi i samfundet i dag har mistet forståelsen af, hvad en pagt er. Vi kender stort set kun til kontraktlige forhold. Og derfor så er det næsten uundgåeligt, at vi i troen og i vores forhold til Gud tænker mere i kontrakt end i pagt. Og det har store konsekvenser for vores tryghed og vores sikkerhed i Gud. Der er i vores samfund i dag kun et enkelt sted tilbage, hvor man stadig kan tale om, at vi indgår en pagt. Og det er i forbindelse med ægteskabet. Og selv der, så er det for de fleste blevet til mere kontrakt end pagt. Men i pagten, der lover vi hinanden troskab til døden og skiller. Der er egentlig ikke mere, der kan føjes til det, for det betyder, at betyder troskab på alle områder af livet. Der er ikke noget, der er undtaget. De to, som er blevet gift, vil nu efter bedste evne tage sig af hinanden og sørge for hinandens behov. Der indgås ikke en aftale om, hvad den enes ansvar er og hvad den andens ansvar er. Der er heller ikke nogen undtagelser eller betingelser. Løftet det er afgivet ud fra ens eget valg, at man vil den anden. Den eneste garanti, som modparten får, det er, at han eller hun må stole på, at den anden mener det, han siger og vil opfylde løftet. Pagten den bygger altså på karakteren hos den, der afgiver løftet. Og den er ikke betinget af, at den anden opfylder de her betingelser. Det er sådan, Gud indgår sin pagt med os. Han lover os troskab uden at stille betingelser. Selv utroskab får ham ikke til at vige fra sin troskab. 2. Timotheus 2.13 siger, at vi utro, forbliver han dog tro. Til at fornægte sig selv kan han ikke. En kontrakt den er helt anderledes. Her afgives der også løfter, men de er betinget af, at den anden opfylder sine forpligtelser. Og derfor må en kontrakt være ret specifik og præcis. Den må beskrive, hvad de to parter lover hinanden, og den må beskrive, hvorfor nogle forpligtelser de skal leve op til hver især. Der må også være et afsnit, hvor der beskrives, hvad der skal ske i tilfælde af misligeholdelse af kontrakten. Garantien for, at sådan en kontrakt bliver overholdt, den ligger så ikke længere i parternes karakter, men den ligger i konsekvenserne af, at det ikke overholdes. Hvis vi kommer til at læse det nye testamente som sådan en kontrakt mellem Gud og os, så kommer vores tro og vores liv med Gud til at handle om, at vi skal opfylde betingelserne, så vi garanterer velsignelserne og hjælpen fra ham.
Og så bliver det helt afgørende, at vi tror på den rigtige måde, at vi bekender de rigtige ting. Og den måde at tro på vil ikke kunne holde fjendens glående pile på afstand. Vi vil altid være i tvivl, om vi nu har gjort alt det, der skal til, for at Gud kan gribe ind. Har jeg troet nok? Har jeg bedt nok? Har jeg fastet nok? Er der tilstrækkeligt mange, der har bedt ind i den her sag osv.? Og hvad værre er, når vi så ikke oplever det indgreb, som vi troede Gud ville komme med, ja, så mister vi fodfæstet og føler, at Gud han har svigtet os, eller også vender vi det ind imod os selv og oplever os fordømt på grund af vores manglende tro. Sidste gang så stillede Malene et spørgsmål i forhold til Hebræerbrevet 11:6. Hvis vi læser det vers med en kontraktig forståelse, så ser det ud til, at troen er en betingelse for, at Gud han kan glæde sig over os. Det havde hun jo af gode grunde svært ved at acceptere, at det skulle være tilfældet. Men lad os lige prøve at læse det igen. Der står, men uden tro er det umuligt at behage ham, for den, som kommer til Gud, må tro, at han er til og lønner dem, som søger ham. Det var ikke alle, som forstod min forklaring sidst, så jeg vil prøve lige at præcisere den her. Det her udtryk, at behage Gud, det er ikke et udtryk for, om Gud han kan glæde sig over et menneskes gerning eller ikke. Gud han glæder sig over alle mennesker. Både gode og onde. Men der er stor forskel på, om man gør noget godt for andre mennesker, og så på, at man baner vej for Guds rige. Udtrykket at behage Gud, det handler om det sidste, at bane vej for Guds rige. Hebræerbrevet 11, det handler jo om mennesker, som er optaget af at bane vej for det her rige. Det rige, som skal fjerne al ondskab, sygdom, sult og fjendskab, og endda døden fra skaberværket. Det mål, det havde de for øje gennem hele livet og handlede i overensstemmelse med det. Og det betød for mange vedkommende, at de blev forfulgt, at der var tortur, at de led martyrdøden. Men de udholdt alle de her lidelser, fordi de så det her rige for deres indre øje og rakte ud efter det. Og derfor så var de villige til at give deres liv for det. Det er det, troen kan gøre for os. Gennem troen så kan vi se og forstå Guds vilje, og vi kan være med til at bane vej for, at riget kommer. Og dermed behager vi Gud. Eller vi kan også sige, at dermed er vi i overensstemmelse med Gud. Man prøver at bruge et eksempel fra den her tid, hvor mange er blevet smittet med coronavirus på krydstogtskibene rundt om i verden. Billedet det har selvfølgelig sine klare begrænsninger, men jeg håber nu alligevel, at det kan hjælpe til en bedre forståelse af det. På sådan et skib, så er der mange, der har behov for hjælp på forskellige måder, og det er godt, når de på den måde bliver hjulpet i deres lidelser. Men det er afgørende betydning, at der er nogen, som arbejder målrettet på at få skibet ind til en havn, hvor passagererne kan få den rigtige og den endelige hjælp. Guds kald til os i den her verden, det er, at vi bliver en del af skibets besætning, så vi arbejder sammen med ham om at nå målet. Det kan man kun, hvis man har tro, og kan se Gud, og forstå hans planer og hans tanker, og dermed være i overensstemmelse med ham, eller behage ham. Jeg håber, det kan være med til at kaste lys over det her omtalte skriftsted. Men der er mange skriftsteder, som umiddelbart ser ud, som om de taler om betingelser, vi skal opfylde, for at vi kan få Guds frelse. Men da der er en pagt, vi har med at gøre, og ikke en kontrakt, så må vi se dem i lyset af det, Jesus gjorde for os på korset. I Romerbrevet 5:8, så står der, men Gud viser sin kærlighed til os ved, at Kristus døde for os, mens vi endnu var syndere. Når Jesus på den måde gav sit liv for os, mens vi var i oprør mod Gud, hvorfor er det så, vi tror, at hans frelse ikke gælder for os, hvis vi kommer til at svigte ham? Lad mig nævne et af de skriftsteder, som kan give os store kvaler i forhold til frelsesvisheden, hvis vi forstår det som en betingelse. I Lukas 12:8-9, der siger Jesus, jeg siger jer, enhver, som kendes ved mig over for mennesker, vil menneskesønnen også kendes ved over for Guds engle. Men den, der fornægter mig over for mennesker, vil også blive fornægtet over for Guds engle. Hvordan skal jeg forstå det, hvis jeg ikke tør stå ved min tro på min arbejdsplads? Mister jeg så min frelse? Jeg vil ikke gå ind i en udlægning af det her skriftsted, men overlade det til din eller til jeres eftertanke og samtale. Men listen af forpligtelser kan blive meget lang, hvis vi forstår det som et udtryk for en kontraktig forpligtelse over for Jesus. Og dermed så er der også plads til rigtig meget tvivl og en frygt for, om vi overhovedet ender i det kommende rige sammen med Jesus. Den samme tvivl den kan ramme os i forhold til Guds beskyttelse og hjælp i hverdagen. Har jeg opfyldt betingelserne, så han vil svare på mine bønner? Vil han befri mig fra coronavirus?
Vil der være mad og toiletpapir og gær nok i den her kommende tid, til at jeg kan klare mig? Hvad skal jeg gøre, så jeg er sikker på, at Gud vil være helt med mig i den her krisetid? Vi rammes ofte af tvivl, når tingene er ude af vores kontrol, og vi føler os magtesløse og usikre. Og det er naturligt, at det sker. Og det diskvalificeres jo heldigvis heller ikke hos Gud. Han kender os. Han forstår os. Og derfor prøver han også for os til at se på ham, i stedet for at se på omstændigheden omkring os, som gør os bange. Han kalder os ind i trygheden, i pagten. Og det gør han blandt andet i afslutningen af Matteus evangeliet, kapitel 28, hvor Jesus siger, se, jeg er med jer alle dage ind til verdens ende. Når jeg forstår, at det er en pagt, Gud har indgået med mig, endda en ensidig pagt, hvor det er ham, der har givet alle løfterne igennem Jesus, ja, så kan jeg være helt tryg. I 2. Korinterbrev 1, 19-20, så siger Paulus, for Guds søn, Jesus Kristus, som vi, jeg og Silvanus og Timotheus har prædiket hos jer, var ikke både ja og nej, men i ham er der kun sagt ja, for alle Guds løfter har deres ja i ham. Derfor siger vi også ved ham for et amen, Gud til ære. Alle Guds løfter har fået deres ja i Jesus. Det er ikke mine gode gerninger eller den rigtige tro, som gør, at løfterne gælder mig. Det er alene det, Jesus har gjort for os, som har ført til Guds ja. Gud er hos mig, uanset min situation, min sindstilstand, hvad jeg har gjort eller ikke gjort, om jeg tvivler, eller om jeg er fuldstændig fast i min overbevisning. Pakten og Guds omsorg, den afhænger ikke af mig, men helt og aldeles af ham. Derfor handler troen om at forstå og begribe Guds godhed, hans almagt og hans kærlighed. Så troen retter sig ikke først og fremmest imod Guds indgriben, men imod hvem han er. Når et barn for eksempel kommer i en faretruende situation, så vil det kalde på sin far eller mor. Og i det øjeblik barnet er i sine forældres favn, så behøver det ikke mere at spekulere på, hvad der skal ske, for situationen den kan afværges. Barnet har tillid til, at far og mor ved, hvad der skal gøres. Og det er den samme tillid, vi må have til Gud. Det betyder ikke, at vi så er fritaget fra ansvar i livet. Tværtimod, sikkerheden hos Gud, den skaber et fundament for os, så vi ikke kastes rundt i livet af frygt og panik. Og derfra, fra det fundament, så kan vi handle, og vi kan tage ansvar i tryghed og med visdom. Vi behøver ikke først og fremmest prøve at redde os selv, men kan ud fra den redning, Gud har givet os, række ud til andre og tilbyde trøst og hjælp i rette tid. I pagten med Gud, så kan tvivl ikke på nogen måde rykke ved min frelse. Den diskvalificerer mig ikke i forhold til Gud. Tværtimod, så kan tvivlen føre til, at jeg søger dybere ind i forståelsen af, hvem Gud er og hvordan han er. Og derved lærer jeg ham jo bedre at kende, og jeg styrkes i troen og i tilliden til hans godhed og hans almagt. Og det er det emne, næste søndag skal handle om, hvor vi skal se på, hvordan troen den kan vokse i os. Nu kommer så spørgsmålet til refleksion og til samtalen. Vi har her talt om vores tro på Gud. Men hvad siger det om Guds tro på os, at han indgår sådan en pagt med os, uden nogen krav eller sikkerhed? Jeg håber, at du eller I har lyst til at arbejde med spørgsmålet og tale om det og bede over det og lytte til Guds hjerte i forhold til det. Måske kan det følge dig igennem ugen og være med til at åbne dit sind for, hvordan Gud ser på dig. Så tak for nu, og må Guds fred bevare dit hjerte og dine tanker i ham. Tak til Anders. Jeg håber, du får noget ud af undervisningen. Og jeg håber også, du har lyst til at give os en respons på, hvis du synes, det ikke er til at forstå, eller du synes, der er ting, vi kunne gøre bedre. Vi vil gerne være bedre til det her. Vi skal nu bruge lidt tid på bøn sammen. Det er Evangelisk Alliance sammen med Frikirkenet og også den katolske kirke, som opfordrer os og spørger os, om ikke vi skal stå sammen i bøn i dag. Og det har vi lyst til. Der er udgivet noget fra deres side, som vi både har sat op på Facebook-siden,
men også er sendt ud sammen med nyhedsmailen angående den her gudstjeneste her. Og det kan være en fordel lige at pause nu her, måske at gå lige ind og læse lidt om det, hvis man har lyst til det, for jeg går ikke så langt ind i at læse forklaringerne. Jeg ved bare, at der vil være nogle forslag til bønner, man kan bede i løbet af dagen, som vil blive lagt ud på Facebook. Og man kan også downloade en bønnebog. Den vil jeg læse en bøn op efter her lige om et øjeblik. Men det er altså den opfordring, der er. Og jeg kunne tænke mig, at vi sammen lige nu her får sætte fokus også på at bruge dagen i bøn på forskellige måder. Om du gør det lidt eller meget, om du har din egen bøn, eller som jeg vil gøre nu, læse en bøn op, som er skrevet ned. Det tror jeg er lige meget, lige hvordan bare du er med i det. Bare du kan se dig selv være med på den måde. Og om det bliver til, at det bliver en enkelt tanke, du sender afsted til Gud om at gribe ind og være med os, så er det rigeligt til at være med. Så jeg vil læse den bøn op, og det er vi jo ikke så vant til her i den frikirkelige verden, at det er bønner, der oplæses. Men det vil jeg gøre i dag. Det er de europæiske katolske biskopper, som har formuleret den her bøn i forbindelse med hele det her coronavirus og smitte. Så lad os bede sammen. Gud vor far, verdens skaber, almægtig og barmhjertig. Af kærlighed til os sendte du din søn til verden, som læge for vores sjæle og vores legemer. Se til dine børn, som i denne vanskelige tid med forvirring og forfærdelse i mange dele af Europa og verden, vender sig til dig for at søge styrke, frelse og lindring. Fri os fra sygdom og frygt. Helbred vores syge, trøst deres familier, giv vores ledere visdom, vores læger, sygeplejersker og frivillige kræfter og anerkendelse, vores døde evigt liv. Forlad os ikke i denne prøvelsens tid, men fri os fra alt ondt. Det beder vi om, du som er sønnen og Helligånden og lever og råder i evighed, fra evighed til evighed. Amen. Så er det blevet tid til at holde nadver sammen. Og igen vil jeg bare gerne sige, der er jo ikke noget særligt over det, vi lige bruger til nadveren. Man kan tro, at det er noget helt særligt, der skal til. Men uanset hvad du gør i her i 2020, om så du forsøger på at være fuldstændig tro over for det, Jesus han selv brugte af brød og vin, så vil vi jo aldrig kunne indtage det samme. Det vil altid være noget andet end det, Jesus han brugte. Og lige her tror jeg, at det er måske vigtigere for os, at vi passer på, at vores religiøsitet ikke løber af med os, hvad det er, vi kan bruge og ikke bruge til nadveren. Jeg har fundet hvad vi havde. Jeg har noget juice, som jeg vil bruge. Og så har jeg også fundet noget toastbrød frem, som er det, vi lige har til morgenmad hos os. Men jeg har lyst til at starte med at læse det, vi plejer at læse allermest. Og så vil jeg bede en bøn, og så vil vi slutte af med, at Maj spiller et stykke, som vi kan sidde og lytte til eller synge med på. Hvis du har brug for lige at finde brød og saft, vin, hvad du har frem, så er det nu, du skal pause mig, og så kan du, når du har fundet det frem og samlet dem, der vil være med,
så kan du sætte på play igen. Jeg vil altså læse det stykke, vi plejer at læse fra, eller oftest læser fra, som er fra 1. Korinterbrev, kapitel 11 og vers 23. Det følgende er, hvad jeg har modtaget fra Herren, og hvad jeg også har givet videre til jer. At den nat, Herren Jesus blev forrådt, tog han et brød, takkede Gud, brækkede det over og sagde, dette er mit legeme, som gives for jer. Spis det for at huske på, hvad jeg har gjort. Og efter måltid tog han også vinbægeret og sagde, dette bæger vin er mit blod, som besegler den nye pagt. Hver gang I drikker det, så husk på, hvad jeg har gjort. Så nu bryder vi brødet i dit navn, Herre. Tak, Jesus, at du vil velsigne brød og vin for os nu. Tak, at du giver os sådan nogle eksempler på, hvordan den virkelighed med dig er. Jesus, du blev brudt for os, og som vi bryder brødet, bliver det så til føde for mange mennesker. Du rækker ud til os på den her måde. Tak også, at vi har brug for dig, som vi har brug for maden, som vi nu indtager. For at kunne leve, har vi brug for den gode kost. Herre, vi har brug for dig. Og måske, specielt i den her tid, måske har vi aldrig opdaget, at vi altid har haft brug for dig på en særlig måde. Men Herre, jeg vil sige, at jeg har brug for dig. Og jeg er glad for det, du gjorde for mig. Og tak for det, du gør for mig også. Amen. And so with thankfulness and faith we rise to respond.
Gud velsigne dig, og god søndag, god uge. Amen.